Jamen, vi oplever, at flere af vores kunder, de gerne vil have, at vi skal rapportere på vores scope 1, 2 og 3. Og det er helt klart vores forventning, at det kommer vi til at møde flere og flere i fremtiden, både for vores udenlandske kunder, men også helt sikkert for vores danske kunder. Og vi oplever også, at de stillede krav om, at vi skal have nogle offentlige klimamål inden for en vis årrække. Altså for eksempel, at i scope 1, der skal vi reducere med 30% inden for 2030. Altså, der kommer helt sikkert nogle høje krav for vores kunder. Jeg har været hernede i Grøn Expo og holdt et oplæg sammen med Kirsten fra EasyFood omkring, hvordan vi er kommet i gang med at skabe rammerne for at lave et godt klimaregnskab i EasyFood fremadrettet. Det er noget, man har arbejdet på tidligere, men nu er vi ligesom dykket ned i detaljen og sikret os, at vi kan lave et klimaregnskab, som er godt og retvisende. Vi laver klimaregnskab, ikke fordi det er noget, vi skal, men fordi det er noget, vi er motiveret til. Fordi vi synes jo, det er en måde, hvorpå vi kan sikre en bæredygtig fremtid. Så det er det, som er vigtigt for os.